Vi ligger herfra i går nat. Vi kunne ikke komme videre med toget, for russerne var fremme og havde ødelagt banen. Nu måtte vi tage fods videre til et udsultet russisk smuglerhul, men vi har en god guldskanon med. Og smuglerhullet hedder Brusinovo, og det er her vi står. Vi er nu i Moneti. I farfars breve, Ivar Henningsens breve, omtaler han det som Monneken-Krug, hvor han fortæller om, at ved vejen, og det er den vej her, der ligger der russer i alle mulige stillinger. I selve Monneken-Krug er der en stor bygning, hvor hele kælderen er fuld af fangende russere. Og det er her, han skriver, her så vi for første gang krigens rædsler på nær hold. Sultne og trætte fik vi vort første måltid siden middagen i går. Brødet var frosset, så når vi med geværkolben slog det i tu, sprang det i splinter. Også vores forudsætte led sult, hvor general Beckmann og adjudant stod for frosne bag en lade og spiste ris af mandskabskøkkenet. Men nu kom turen til os. Vi skulle frem og søge såret. Sneen føg og vinden skar. Såret jamrede i sneen. Til middag havde vi 300 sårede og mange døde. Hele natten gik med afløsninger som sygevagt. Kampen rasede videre. Og i det hus, der er bag ved mig her, der indretter man lazaret, hvor han får 2 stuer anvist, skriver han. Den ene er snart fyldt med 14 let sårede, mest arm- og benskud. Den anden, hvor jeg selv bliver, har 8 hårdt sårede, som selvfølgelig alle måtte ligge i halv på gulvet.